har i lang tid gerne vil vise jer, hvordan Babyhome egentlig ser ud. Vi ligger i Esbjerg og har faktisk en stor butik på 800 kvadratmeter fyldt med varer til babyer, de mindste. Så kom med ind og kig og se vores butik. I den her del af butikken, der har vi vores tøjafdeling og vores skoafdeling. Vi har blandt andet en hel del MeToo-tøj, vi har Johan, vi har Melton, og vi har sko fra Hummel, Kennedy, alle mulige. Masser af gummistøvler og sko, der passer til alle årstider. Derudover så har vi en stor udstyrsafdeling, som ligger i den anden ende. Så kom med ned og se her. I den her afdeling der finder I barnevogn, klapvogn, legetøj og en masse andet udstyr. Så kig ind på babyhome.dk. Vi ekspederer rigtig gerne jeres ordre. Tak fordi I kiggede med, og have det godt.